Typisk for samtidskunsten nu er, at man laver kunst på en anden måde, end man førhen har gjort. Kunstnere vil ofte gerne belyse en problemstilling, og de bruger kunstværkerne til at kommunikere den her problemstilling til verden, eller give os nye indsigter på f.eks. vores omgivelser eller hvordan vi lever. Førhen var det kunsten og udtryksformen, der var i centrum. Nu er det mere ideen bag værket og det, man gerne vil vise med værket. Det betyder, at der sættes mere fokus på at vise budskabet, end på selve det kunstneriske håndværk. Mange kunstnere laver værker, der belyser politiske problemer verden over. Enten belyser de aktuelle problemer, som de gerne vil give en anden vinkel på, eller gøre folk mere opmærksom på, eller også belyser de problemer, som kunstneren synes, at der skal være mere fokus på. Vi har valgt en kunstværk, eller et projekt af en kunstgruppe, der hedder Superflex, hvor de har igangsat det her projekt, der belyser et stort politisk problem i verden, nemlig det, at der er mange store producenter, der udnytter fattige bønder, der producerer råvarerne til deres produkter, og betaler dem en meget lav pris for deres råvarer, så de ikke kan leve af deres indtægter. Projektet det hedder Guana Power, og det går ud på, at der er en producent, der gennem mange år har lavet en sodavand af de her guanabær, som der er nogle bønder, der producerer i Brasilien. Men de har betalt dem rigtig lidt penge, så de faktisk ikke kan leve ordentligt af deres indtægter. Det har de selvfølgelig gjort for at sælge varerne billigere og dermed tjene flere penge. Men så Superflex har gået ind og købt de her bær af bønderne til en fair pris, og så producerer de sodavandene og sælger dem, til en højere pris, hvorefter så overskuddet går til et godt formål. Du kan se, at de har lavet en flaske her, hvor deres logo er det, vi ser på midten her. Og det røde logo, man ser bagved, det er det firma, den store producent, der lavede de her sodavand tidligere, og betalte bønderne alt for lidt. Det er deres logo, og så kan man se, at Superflex er gået ind og lavet den her sodavand, hvor de har puttet det her sorte skilt foran, for at dække navnet på det gamle firma. Dermed har de lavet en protest mod, hvordan det gamle firma behandlede bønderne. De har sat det her projekt i gang for at sætte fokus på problemstillingen. Det gør de, og det har de så gjort ved at gå ind og betale bønderne en fair pris, så der kommer fokus på, at man skal gøre det fremover. Og det viser sig selvfølgelig, at værket er en stor kritik af de her store firmaer, der udnytter de fattige bønder for at tjene penge, men samtidig er det også et støtteprojekt for at hjælpe de fattige bønder. Superflex kritiserer igennem det her værk samfundet, hvor det i høj grad og for mange store producenter verden over går ud på at tjene flere og flere penge, ligegyldigt hvad kriterierne er for det. Det eneste, de tænker på, er billig produktion og høj omsætning. Superflex har derfor sat fokus på at betale bønderne ordentligt, og det ikke kun handler om at tjene flest penge, men også på, at alle aktører får en fair handel. Dermed kommunikerer Superflex deres budskab gennem det her værk, som jo er, at man skal behandle alle ordentligt, og man ikke skal udnytte dem, bare fordi måske de store producenter har mere magt til at gå ind fordi bønderne skal jo sælge de her bær, så de store producenter har måske magt til sådan at købe dem billigere, fordi så tror bønderne måske, at de så ikke kan sælge dem, hvis de kræver flere penge for det. Kunstnergruppen viser igennem det her projekt deres holdning, og at de går op i fair trade og god handel mellem bønder og producenter. Og dermed har de taget en rolle som kritikere, fordi de sætter fokus på at belyse det her problem, og de kritiserer indirekte samfundet igennem det. Det gør også, at modtageren, som er os, skal forholde os til problemstillingen, og vi inviteres ligesom i en diskussion ind om, hvad der er rigtigt og forkert, når vi lærer om det her og læser om det her værk. Vi bliver inddraget i projektet, fordi at når vi køber en sodavand, så deltager vi så til at støtte de fattige bønder. Ved at sætte fokus på det her problem, har Superflex også videregivet en debat til andre lignende problemstillinger. Og ved at lave det her kunstværk, har de som de egentlig kalder et kunstværk, men som egentlig nærmere er et projekt eller et nødprojekt til de her bønder, der har de sat spørgsmålstegn, hvad kunst egentlig er i vores samfund i dag. Og det har de gjort samtidig med, at de belyser den her problemstilling, der gør, at folk mere opmærksom på problemet. De har via problemet blandt andet været med til at sætte fokus på mere fair trade verden over.